Lav en parodi på Paradise Hotel. Nu er vi nået til sæsonens finale, og nu skal vi se Lars og Louise vise deres troskab mod hinanden. De har jo været et par igennem hele sæsonen, og er faktisk gået hen og blevet kærester. Så jeg er ikke i tvivl om Louises troskab i dag. Og så har hun virkelig flotte bryster. I skal nu sammen gå op ad pengestigen. Og lander I begge to på 500.000 kroners feltet, deler I pengene. Men hvis den anden person smider kuglen inden da, så røvregner personen den anden person og tager alle pengene med hjem. Det er godt nok kompliceret. Jeg tror aldrig nogensinde, at jeg har haft så mange følelser for en dreng før. Lars, kig mig i øjnene. Okay. Du har forstået det her. Vi stoler på hinanden. Ja, skat. Nu har vi jo kendt hinanden i 2 uger, så vi kender jo hinanden virkelig godt. Vi er blevet stærke på grund af alle de kriser, vi har haft. Kan du huske den gang, hvor du opdagede mig sammen med Bo? Ja, og jeg er så glad for, at du var ærlig, selvom jeg opdagede dig. Det var bare en del af spillet, skat. Jeg vil nu gerne bede jer om at tage det første skridt frem til 100.000 kroner. Jeg vandt! Jeg er rig! Yay! Jeg er rig! Jeg gjorde det! Oh yeah, money in the bank! Lars, du er lige blevet røvrendt af Louise. Hvordan har du det med det? Større bryster. Det er okay. Jeg har gjort det samme. Lav en parodi på Date Mig Nøgen. Vi har i dag besøg af en masse, men helt forskellige lækre fyre, som alle sammen er nøgne. Og jeg tror, jeg glæder mig lige så meget til at se dem som aftens hovedperson. Hashtag bedste job i verden. Louise, hvorfor har du valgt at tilmelde dig det her program? For mig betyder udseendet ingenting. Så jeg glæder mig bare til at se det nederste. Me too. Hvad skal man overhovedet med et udseende, når det er det indre, der tæller? Eller noget. Nå Louise, vi starter mega kedeligt ud, og det er bare noget, der skal overstås. Vi skal se rød farves tær. Hvad synes du? Jeg kan se, der er hår på. Ellers så har jeg ingen kommentar. Skal vi ikke bare gå videre til noget meget mere spændende? Lad os se banditterne! Okay. Ja, jeg får lige at vide i min høresnegl her, at det ikke er endnu. Vi skal åbenbart se deres brystkasse. Nå Louise, er du klar til at se blå farves brystkasse? Hvad siger du så? Der er hår på. Ja, og det synes jeg er lidt ulækkert. Jeg tænker bare, hvor mon der ellers er hår henne? Det har jeg ikke lige tænkt på. Nå, skal jeg ikke lige høre min høresnegl, om det er nu? Nej, jeg tænker ikke kun på mig selv. Jeg tænker da også på seerne. Lav en parodi på forsidefruerne. I dag har forsidepigerne booket sig ind på Strandhotellet, der er lagt op til en luksuriøs weekend. Dog er der allerede drama, inden de når hotellet. Jeg er gravid, og jeg skal have plads til mig og min baby, så jeg skal nok helst sidde forrest og have siddet lidt meget langt tilbage. Altså, jeg kan overhovedet ikke sidde bagerst i bilen. Så er jeg den, der kaster op og bliver køresyg. Altså, jeg skal ikke have kaviar blandet med banansmoothie ud over mig. Jeg skal ikke sidde ved siden af Janni. Der kan du selv se, Amalie. Gunvor, hun holder med mig. Det har jeg aldrig sagt. Jeg kan godt mærke, at de andre piger, de er vrede på mig. Og jeg står igen som en lus imellem 2 negle. Altså, jeg har læst, eller set, at man ikke må sidde bagerst i bilen, når man er gravid. Og så får man også hævet fødder, så jeg skal helst sidde med mine fødder op i forruden. Hvis du skal sidde forrest, så skal jeg være den første til at vælge værelse på hotellet. Det er jo fuldstændig unfair, for jeg er gravid, og jeg har altså brug for den bedste seng. Og gerne noget med havudsigt, for jeg kommer til at opholde dig meget længere tid, end hvad I gør. Altså lige her kan jeg godt mærke, at jeg er den yngste. Og de andre, de har født for mange år siden. Man lå, som man er ret, er der vist et ordsprog, der hedder. Og det gælder også mig på det hotel. Altså, vi kunne godt have tjekket ind på hotellet nu. Jeg giver mig ikke. Glæd jer til næste episode, hvor Janni forgæves forsøger at få Carsten til at køre hende på Strandhotellet. Lav en parodi på Landmand Søger Kærlighed. I dag, der skal jeg muligvis. Må.
fik i den opgave, okay. I dag, der skal jeg muligvis finde min kommende kone. Niels Aage, han bor på en bondegård i Sønderjylland, midt ude ingenting med 70 km til nærmeste købmand. Og hvis det ikke havde været for Niels Aages helt egen gylletank, havde det helt sikkert duftet af blomster. Han har igennem 20 år forsøgt at finde kvinden i sit liv, men indtil nu er det ikke lykkedes. Vi har derfor valgt at give Niels Aage en hjælpende hånd og inviteret 7 lækre babes, hvor hele 3 af dem er mødt op. Jeg har taget en gave med til dig, Niels Aage, og du må godt åbne den foran de andre piger. Altså, det er jo ikke hver dag, jeg får lov til at se en øverbeholder. Men jeg tøst, det var kreativt. Det er da noget meget fint stof, du har taget med til mig. Det er Calvin Klein. Når der er noget, der er klein, så er det jo smuts. Jeg klæder mig da til at se Louise i øverbeholder. Jeg har taget en hjemmelavet gave med. Åh, hvis det er syltet rubé, så har du allerede vundet mit hjerte. Det er mere sådan et slags brev. Det er altid godt med de der gammeldags brev. Den kan man altid brænde bag efter. Jeg har taget en flaske vin med, fordi at det er kærlighedens drik. Sidst jeg fik vin, det var nok juleaften. Det er ikke lige noget, jeg går sådan og gør mig i. Men vi kan da altid gemme den. Nu drikker jeg jo nok mest komælk. Hvad skal jeg lave en parodi på næste gang? Fyr det ned i kommentaren. Husk at abonnere, det er gratis, det er nemt og det er lækkert. Er det så nu, de smider tøjet? Okay, I gør det bare på jeres måde.